Yes, og af, da der står 80 på uret, og det står 1-1, der skal jeg indrømme, at jeg er rasende. Hvad tænker I om den afslutning, vi får? Altså, den var rasende. Altså, det var jo helt vildt. Det var jo en slagudveksling, det var en håndboldkamp, det var helt vildt, og så endte det lykkeligt. Men det var altså i hvert fald underholdende. Hvad siger du om? Ja, jeg er enig. Det var en vild omgang. Jeg følte undervejs. Jeg følte, der lå et mål i og ventede. Det gjorde der så også til. Det må man sige. Ja, og det tager vi os sgu lidt til hovedet. Vi tænker, kigger lidt på hinanden og tænker, hvad fanden skete der lige der? I hvert fald efter Rory scoret flot hat-trick. Det må vi give ham stor respekt for, at man starter ude på bænken. Skal erstatte en corner, der har været op og slås hele kampen med Tinga, og så går han ind og scorer et hat-trick. Ja, hvad scorer han de tre mål på? Ja, det er han minutter. Kommer ind i 50 eller sådan. Ja, nogenlunde. Så han gør det vel på en, ja. Ja, han kommer ind i 50 cirka. Ja. Passer nok meget. Så det var helt vildt, men jeg vil sige, ja, så er vi kigget sgu lidt på hinanden, da det var, der blev reduceret til 3-2. Ja. Fordi de har jo lige haft hænderne over hovedet, så fik vi koldt vand i hovedet. Men udligningen var vel også rimelig ærgerlig? Altså, den var fuldstændig åndssvagt. Vi ved jo heller ikke helt, om den var inde eller ej. Det er der ingen, der er helt sikre på. Og det er Niels faktisk rimelig irriteret over. Ja, det er jo fordi målteknologien, det skal være beyond any doubt, det her. Og for lige at gøre det helt klart, boldens runding skal slippe. Ja. Altså, hvis du kigger ned på bolden, så må der ikke ligge noget af linjen indenunder. Og det er jo sådan ret meget. Jamen, vi siger, at... Nå, men vi står ikke og kigger. Nej. Patrick, var bolden inde til 1-1? Jeg står jo og kigger, og jeg er 100% overbevist om det. Og det, Patrick Mortensen siger, han er 100% overbevist om, at bolden var inde. Tak skal du have. Kom godt hjem. Og det var Næs ikke. Nej. Og derfor er han irriteret, også fordi de billeder, vi kan se, viser det jo ikke. Nej, og det er det, der er interessant i det her, det er, at når du bruger en VAR på den, når du bruger målteknologi, som de ikke har direkte på det her, det har de jo faktisk ikke. Altså, der er ikke målkameraer, der er heller ikke tips i bolden. Så må de jo ude hos Jakob Sundberg, som var VAR-dommer i dag, og kompagni, så skal de være helt sikre. Men de har ikke en vinkel lige hen langs mållinjen. Så de skal kigge på de kameraer, der står sådan rundt om, altså på de almindelige... Det er en vurdering. Det er en vurdering. Ja. Og så har de så tænkt, den er sgu ind, og det er sikkert også rigtigt. Men nu kan man sige, som du også sagde, det er jo ligegyldigt nu. Men jeg vil sige, jeg kan jo godt følge Næs, der siger, når man ikke er sikker, altså at dømme mål så, det er jo helt vildt. Men ligesom jeg har det med en linjevogter, som dømmer en offside, som det så viser sig i vej. At dømme noget, du ikke ser, det synes jeg er så vildt. Altså han tror selvfølgelig, han ser det, men han har jo ikke set det, for den fandt ikke sted. Altså det, der er VARs forbandelse, det er jo nu, at vi hele tiden flytter vores grader til, det skal være millimeterne ret, alt skal være retfærdigt. Og så bliver kravene også højere, og det er der, jeg tror, VAR skal holde nallerne fra at gå ind og lege målteknologer, når det ikke er det. Som i det her. Altså, hvis dommeren ikke har dømt mål, så er det bare ærgerligt. Og det er altså sket i al den tid, jeg har set fodbold, uden at spillet er brudt sammen. Men 1-1. Så tager fanden ved Ashuri ude i siden over, hvor jeg sidder. Og assistkongen gør det igen og lægger en smuk bold ind til der må det også have gibbet deroppe, hvor man ikke må juble. Ja, jeg vil sige, jeg siger jo til Dorf, jeg ved ikke engang, 1 minut, 2 minutter inden, nu begyndte han skulle falde lidt for meget ud. Og så laver han det der, og det er Ashuri, og vi snakker tit om, at du kan ikke skifte, han er svært at skifte ud, fordi du ved, han kan spille, siger bare et eller andet, 75 minutter, hvor han ikke rammer det store, og så får du sådan en der, hvor han lige tør to mand og rammer over, som scorer et rigtig godt angriber mod. Det er en slider assist, hold kæft, hvor han knokler for det derovre. Og den er smuk, men når man ser, altså den skal ikke pille noget fra den, det er jo målets højdepunkt. Men det løb, som Orte laver, for at slippe af med sin bak og komme i fri position til aflevering, som han ved kommer, det er altså også flot. Altså, Ori viser sig i dag som en fuldstændig klassisk vaskeægte, sindssygt sulten centerforward. Jo, men han giver svar på nogle af de, må man sige, rimelig store spørgsmål, vi har haft til angrebet. Der kommer nogle svar til Næs, og Næs siger jo også, en spiller, jeg har holdt ud. Ja. Jamen, mod Silkeborg, hvis ikke han starter anden, så tror jeg da, at jeg er med på, at Nielsen har sin, jeg stiller med dem, jeg synes er bedst på dagen osv. Når jeg skulle have et trick, så hvis jeg var over, at jeg ikke starter anden mod Silkeborg, så var jeg da kommet forbi Nielsens kontor og banket på. Vi skal til at runde af her, men hvad siger I til afslutningen? Altså? Jamen altså, afslutningen er vild. Og 10 minutter stillingstid, der var jo ved at dø jo. Men altså. Jeg har lige interviewet Christian Sørensen herovre, og de får jo ikke noget særligt der, lille Jørgen sparker sig lidt. Altså der får vi stoppet blødningen, fordi de to mål, de får begge to åndssvage. Men det er dog det der klimamål, det tror jeg faktisk, er det ikke i tillægstiden? Nej. Men vi viser i hvert fald, at vi kan lukke et dumt mål ind, ikke?
Men jeg vil stadigvæk sige om den her kamp, for nu skal vi jo lave et mandagstræner i morgen, er det ikke rigtigt? Jo. Jo, jo, så skal vi nok være endnu klogere og endnu mere langsnakket. Men min arm er også ved at falde af. Den her fodboldkamp i dag, vi spillede bedre end mod Silkeborg. Det var faktisk et ret god FCK-præstation overall, efter min mening. Jeg synes, viljen var der. Det var tydeligt at se, hvad de ville. Vi havde meget mere ball possession. Vi havde for få chancer, og det omtalte sig, når vi scorede 3, vi scorede for få mål. Men vi scorede langt tidligere og få ro på den her kamp. Og så ved vi jo, da spillerne går på banen, at Biffer satte point til, og det er jo også derfor, jeg er så rasende ved, da der står 80 på uret og 1-1, ikke? Fordi jeg tænker, at det er simpelthen løgn, at vi også smider point, når Biffer har gjort det. Fordi det er lige præcis sådan en kamp her, som vi havde siddet så okay på. Vi skal selvfølgelig skal tage sejren. Jamen altså, det havde været som at få en julegave smidt ud af vinduet. Ikke? Præcis. Og nu ligger vi yderligere pres på Midtjylland også, så det er fremragende. Nu håber vi på, at Silkeborg de vil vise sig at vise over for AGF, at de er klar til kampen herinde og tage en sejr eller et point kan også gå. Ja, ja. Lad os få nogle uafgjorte kampe. Kent Nielsen er med i min morgenbød. Og mandagstræneren i morgen, som sagt, og reaktioner på skrift og så videre, så videre. 1, 2, 3. Forårsag FC. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.